Hallo, så goddag, goddag, og velkommen tilbage til Insight. Og ja, vi har fået nogle flere zombier. Woohoo! Jeg kalder dem det. Hvor mange har vi? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, vi har 8. Det er svært at tælle dem, når det er sådan en gruppe der. Som bare løber forbi hinanden hele tiden. Det er virkelig svært at tælle på den måde jo. Så jeg tænker, at vi skal op på øverste etage først. Jeg ved faktisk ikke, hvad fanden jeg tænker. Jeg tænker det nemmest. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Så hvordan går det med jer? Godt. Undskyld. Okay, kan så alle sammen. Vi har arbejde at gøre. Kan så 1, 2, 1, 2. Skub det bord ned. This is Sparta! Tror I, de er døde? Jeg håber ikke, de er døde. Det vil næsten være synd. Det vil være synd. Yep. Var der noget herhenne indtaget? Nå ja, det var det der. Lykke og hop der. Jeg kan vide, om de kan kaste mig der. Oh yeah, det kunne I. Nice, gutter. Tak skal I have. Han død. Fæs, er du okay? Okay, han var død, hvis... Stakkels lig. Jamen, vi fandt lig, og det er okay. Så ja, det var sen jo. Hey, greb mig, I flinke. Du. Sådan der. Bam bam. Okay, gutter, det her, det er bare virkelig fucking creepy, okay? Kan I ikke være sød og ikke at stå så fucking tæt på? Skal jeg? Nej, gå væk. Skal ikke røre mig. Bare creepy, jo. Ikke okay. Nå. Er de døde? Nej, de er ikke døde. Perfekt. Så er det 3 til vores lille gruppe. Så vi er 11 stykker. Så pludselig har vi smidt ned, så det er 12. Så. Zombier! Løb! Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder zombier. Det er bare... Hvad er herinde? Der er en. Se, om der er flere. Så vi kaster mig... Åh, gud! I er det værste til at kaste. Hvorfor har du ikke bukser på? I gør mig altså bange nogle gange. Ej, lad os prøve at smide hende tilbage, og så se om vi kan få nok far på. Okay, vi kan gøre det. Vi kan gøre det. Sådan der. Lige nok. Åh, ja. Så det er 4 til. Og vi var 12. Jamen, så er det 16, så 17, 18. Ja, vi er nok cirka 19 stykker nu. Vi har hygget os, for at sige det kort. Kort og godt. Du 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 du
Bam bam bada bam, rap bada bada bam. Okay. Nice. Holy shit. Hvad sker der herinde? Jeg tænker næsten ikke, vi gider være foran den der bølge. Jeg tænker, jeg har ret. Shit. Gud. Wow. Ja, wow. Okay, vent lige på den næste. Kom så. Okay, vent på det. Hvad fanden er det egentlig, de skyder af derhen? Shit. Jo, det var for tæt det der. Det var fandme for tæt det der. Okay. Du. God. Løb. Okay. Det er i hvert fald ikke kønt, når det sker. Okay. Jeg ved ikke engang, hvad fint vi skal gøre her. Vi når det ikke. Wow. Lad os se, vi kan stoppe den derhenne, jo. Ah, hvad fint gør vi her? Det er det når vi ikke. Nope. Ja, jeg føler, at det er, jeg er nødt til at sætte den her. Men det er så cirka det, jeg ved, hvad fanden jeg kan gøre her. Ja. Hvad fint kan vi gøre?
Jeg ved, det er virkelig ikke det her. Vi kan ikke nå op ad den der uden... Og vi kan heller ikke... Åh, man, den her kan jeg fint med ikke lige se. Jeg kan ikke se det logisk lige her. Der er jo en logisk forklaring, det ved jeg godt, men den er bare ikke særlig åbenlyst for mig. Fuck laver du, Kevin? Hvad mener jeg skal time den der? Så kan jeg lige så bare... Nej! NØ! Okay, skal vi prøve igen? Nej, det var for tidligt. Åh, helt ærligt. Fuck er det, jeg skal her, man. Fordi jeg tænker, det er for meget logisk. Ah, det er nok sådan, det skal være. Så kan jeg nemlig finde beskyttelse gennem den her, og så kravle op. Men det er så omkring, hvad fint jeg ved. Åh, oh, gud, det var tæt på. Ja, men den her, det kan jeg faktisk ikke se, Wow. Jeg må næsten slå op, hvad fanden man skal her. Jeg kan ikke lige se den. Det vil jeg, Der er jeg sgu ikke, Fordi jeg tænker, at den skal beskytte en herhenne. Jeg tror måske, jeg har gjort det rigtigt den her gang. Okay. Det var, ja. Okay, ja. Okay, ja, wow. Det gik faktisk. Oh shit.
Ej. Okay, vi kan godt gå videre. Lige pludselig kommer der et tidspunkt. Åh! Okay! Det var... Den så jeg ikke lige komme. Så lige snart de der skinner ikke er der, så skal vi passe på. Godt, så ved vi det. Kom så. Åh, det var tæt på det der. Ja. Vi kan gøre det her. Vi kan gøre det. Så hvis vi står her og venter på den næste. Og så kom så. Åh, det var tæt på det der. Holy shit. Nej! Okay. Nej! Okay. Jeg var død. Splat. Kom så. Åh, gud. Manner. Det var nok den sværeste del, vi har haft indtil videre. Det var lige det der område der. Uha! Sådan der. Du. Ah, helt ærligt. Det der er altså ikke okay. Hvad fint er det for noget, der skyder det der? Eller... Jeg ved ikke, hvad fint det er overhovedet. Okay, vi er døde. Hvor fint kan vi komme ud herfra? Kom så, sådan der. Svøm. Gud. For tæt. Alt for tæt. Kom så. Den der. Ja, selvfølgelig. Så her skal vi bare hoppe hen på tårt og med det samme sted. Jeg vil ikke helt lige tænke på, men ja. Kom så. Er der en til noget herhenne, mens... Okay, 1, 2, 3, nu!
Oh yeah. Oh yeah. Okay, det ligner vi er i et fabrik. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde det her mere. Det ligner ikke rigtig en by mere, men det ligner sådan lidt en by. Mere vand. Yay. Åh, der er for lidt vand her. Lad mig gætte. Der er en vej under vandet. Ja. Okay. Sådan der. Så skal vi op her. Jeg vil lige tjekke, om der er noget herhen først. Hey. Der er en af de der mærkelige, jeg ved ikke, jeg kalder dem jomfruer, jeg ved ikke hvorfor. Havfruer, ikke jomfruer, hvad fanden snakker jeg om? Åh, jeg sluder. Sådan der. Havfruer. Sådan. Nej, vi skal fandme ikke ned til den. No! Men jeg tænker et eller andet sted også, det er et perfekt tidspunkt at ligesom afslutte den her video. Så jeg håber, I fandt den underholdende. Jeg har ikke så meget at sige, så okay.